Okay. Kører du? Ja. Jeg har aldrig kendt min morfar, Carl Henrik Clemmensen. For mig er han to fotografier. På det ene ligger han skudt med blodet flydende fra munden. Det andet billede er et portræt af en rar mand, der smiler med øjnene. Min morfar blev myrdet under 2. verdenskrig af 3 danske nazister. Det var Flemming Helvig Larsen, Jørgen Valdemar Bitsch og Søren Kam. Min mor Mona var med til at begrave sin far. Hun anede på det tidspunkt intet om, hvordan han var død. Hej Mona, ved du hvad, vi er lige forsinket 2 sekunder. Vi kommer lige om lidt. Ja, okay, hej så længe. Hun lyder ikke rigtig frisk. Hvad sagde hun? Jamen, jeg kan bare høre på hendes stemme. Hun er nervøs, ikke? Så jeg tror måske, at... Hun er simpelthen så skide bange for det her. Det kan jeg jo godt forstå, altså. Mordet på min morfar har fra den dag, han blev myrdet, ligget som en skygge over hele min mors liv. Da en af deltagerne pludselig dukkede op i Tyskland i 70'erne, brød hun totalt psykisk sammen. Det var Søren Kam. Han blev symbolet på ondskab i hendes liv. Et symbol, der den dag i dag lever et sted nede i Tyskland. Det er skræmmende, men hvor absurd det end lyder, så tror jeg, at den eneste måde at slippe angsten og komme videre, er, at vi tilgiver Søren Kam. Hvad gjorde han nu? Bare han ikke slog noget i stykker. Hvorfor skal han altid gå rundt og rode? Ja. Hvor gammel var Carl Henrik egentlig? Han var født i 1901. Og det her, han var altså 42 år. Han var 42? Og hvor gammel var du? 13. Og hvad har Søren Kamp på det tidspunkt? Jeg vil gerne have, at du ikke bruger navnet. Jeg kan det slet ikke holde ud. Jeg bliver syg. Ja. Men altså... Fordi uanset, at det jo selvfølgelig ikke er mit liv, så er det jo alligevel, fordi at dit forhold til det her... Tusind ting. Ikke? Dit forhold til det her... har jo, altså, det er jo optrådt i Muses og min barndom, som der er det der meget voldsomme, meget eksplosivt voldsomme, som kan gøre, at du får et sammenbrud, og som er noget, du slet ikke kan håndtere og have med at gøre, og så det er noget, vi ikke må røre ved. Sådan er det igennem hele opvæksten været. Så jeg blev gjort til sådan en slags sygelig person? Nej, det er ikke det, jeg siger. Ja, det kan du da godt sige. Fordi det er da et gigantisk sår, man har kapslet inde. Min morfar var journalist. Den 29. august 1943 mødte han en kollega på Østerport station, der arbejdede for nazisternes avis, Fædrelandet. Min morfar spyttede foran ham og kaldte ham landsforræder. Næste aften blev han hentet af 3 danske mænd, der talte tysk. De afhørte ham i et sommerhus og kørte ham derefter til Lundtoftevej nær Lyngby, nord for København. Her førte de ham 20 meter væk fra bilen.
Obduktionsrapporten viser siden, at han blev skudt af 3 forskellige pistoler. Så bliver jeg lukket ude fra al viden om, hvad der skete. Det, og de har du har altid fortalt mig, at du så det for første gang på forsiden af avisen. Nej, det er ikke det. Det er senere. Det er mange år senere. Så. Jeg så ingen aviser. De 2 aviser. De 2 aviser? Ja, fordi jeg skulle skånes. Så fortalte de mig, at far var død, og han var død af hjerteslag. Først den dag Danmark bliver befriet i 1945, så kommer de med avisen og siger, se her, det er din far. Og så viser de forsiden af avisen, og der er sådan et stort billede, hvor far ligger skudt i grøften. Det er billedet, du kender, ikke? Så bliver jeg jo virkelig chokeret. Flemming Helveg Larsen, der begik krigens første politiske mord på redaktør Carl Henrik Clemmensen ude ved Lundtofte. Da krigen sluttede, blev den ene af de 3 deltagere henrettet, mens de 2 andre forsvandt sporløst. Mordsagen mod den tidligere danske SS'er Søren Kamp bliver nu genoptaget i Tyskland. Kamp, der siden krigen har boet i Bayern, sigtes for drabet på en dansk journalist i 1943. Godt gemt væk i dette hus i udkanten af München, har Søren Kamp og hans hustru skjult sig godt i en menneskealder. Den danskfødte SS'er Søren Kamp løj sig i 1956 til vesttysk statsborgerskab. Ja, her er de ubesvarede spørgsmål til Søren Kamp. Og der er i det hele taget mange ubesvarede spørgsmål i den sag. Ja, nå. Ja, hvad var det, vi kom fra? Jamen, vi kom fra, at... Hvorfor tog du den stol over? Det var, fordi der ville jeg sidde. Nå, jeg troede, du ville sidde der. Nej. Nå. Ikke, hvis jeg kan blive fri. Jeg tænker bare, hvis man kan forstå... Altså... Hvis man kan forstå, hvis man kan tilgive ham. Mit ønske er at kunne tro på, at han oprigtigt forstår, hvad det er for en smerte, det er påført. Eller, altså, stå ved, at det er sket. Jo, men altså. Han undskyld. Ja, eller også, jamen det er da klart, fordi han er jo bøden. Han er jo den onde. Uanset hvad, så tror jeg, han har dårlig samvittighed. Jeg tror... Det ved jeg, jeg er ligeglad. Jeg vil være ligeglad. Jeg må have i kraft af det, der er sket, have retten til at sige, at jeg har aversion imod at beskæftige mig med det menneske. Punktum. Jeg forestiller mig, at man giver ham en gave. Fordi du giver ham lejlighed til at sige undskyld. Jamen, så gå ned og sige det til ham på dine vegne. Hey, jeg kan ikke rumme at snakke om det. Jamen, ja, altså. Ja, goddag, det er Søren Fagli. Jeg leder efter en journalist, der skrev en historie om Søren Kamp. Ja. Goddag, du taler med Søren Fagli. Jeg er i gang med et projekt, som handler om, at jeg vil enormt gerne opsøge Søren Kamp. Hej, jeg skal snakke med Carl Johan Albrechtsen. Ja. Og så har du jo mødt ham. Det har jeg, ja. Jeg tror faktisk, jeg er den eneste, der har været inde hos ham. Det er jo... Altså, det fascinerende er jo, at det er den krigsforbryder. Jeg har sat dem i gåseøjne, for det mener han jo ikke selv, han er. Men han bliver jaget som krigsforbryder. Den krigsforbryder, der er jaget længst i Danmark nogensinde. Det er siden 1945, det er altså 55 år, ikke? Eller 57 år efter ham. Ja. Jeg mener, det er 9, men... Hvor er det, det er han? Kempten, det er lige på grænsen til Østrig. Der er måske 50 km til Østrig, men mere er der jo heller ikke. Det er i Bayern. Ja. Kære Søren Kamp, denne henvendelse er venlig sindet. Jeg har ingen onde hensigter. Min mission er ikke at dømme dem som morder. Jeg har mistet min morfar. De har mistet deres fædreland. Min mor har altid været knust og nervesvækket over tabet af sin far. Det har naturligvis påvirket mig og min søster meget. Jeg har aldrig kendt min morfar,
For mig er han en historisk og mytisk person. De, Søren Kam, er også en mytisk person i min bevidsthed. De er en del af historien om min morfar. Kræfter i Danmark ønsker dem dømt. Det er ikke min mission. Min drøm er at opløse smerten. Mit store ønske er at møde dem. Med venlig hilsen, Søren Fagli. Hvordan kan det være, at du også hedder Søren? Det er også vildt, men det er fordi, min morfar havde en bror. Som lavede viser. Og der var der er den der Katinka, Katinka, luk vinduet op. For nu er det Søren, der kommer. Sådan er det helt. Men Søren bliver i hvert fald nævnt som... Og det var sådan en gennemgående figur, der hed Søren, som var en eller anden sømands... Ja. Og det var min mors indgang til det navn, og så min fars indgang til det der navn er, at min far hedder Søren til mellemnavn, og det har været sådan et gennemgående navn i min fars familie altid. Mona, prøv lige her. Altså, hvis vi skal gøre et eller andet ved stedet derude, ikke? Er der en spade henne på en kirkegård? Så meget ved jeg ikke. Nu går vi. Har du spist, Mona? Hold nu kæft. Nej, jeg har ikke fået noget at spise, og jeg kan ikke. Og du skal passe på, fordi jeg er ikke ret stor. Jeg er lidt rystende, og sådan er det. Åh, ja. Og vi kører i min bil. Og så vend lige dit højre snørebånd. Nej. Det folk mest kommenterer inde på gaden, det er, hvis man har glemt, så binde sit snørmer. Nå. Jeg plejer ellers at sige, husk at tage halsterklæde på. Jeg har ikke fået ringet til lille Svende. Kom så, tag det nu roligt. Jeg har sådan en underlig hukommelse med min barndom, og så nu dukker de der ting op, fordi jeg har tænkt på, at vi skulle herud. Men jeg har det lidt ligesom, jeg kan ikke huske det. Jeg ved ikke, om jeg er lidt sindssyg. Jeg kan heller ikke huske, hvornår mine børn fik tænder, og hvad der så skete, og hvor længe de gik med blæ. Og... Altså alt den slags, som en masse mødre kan huske, det kan jeg overhovedet ikke huske. Så kan du huske nogle andre ting? Ja, det kan jeg. Ja, der er ikke så meget, hun har lært for os ved den her, men det var det, jeg kunne gøre. Nekrologerne om min morfar kunne ikke fortælle sandheden om, hvordan han var død. De skrev bare. En af den københavnske presses mest kendte journalister, Carl Henrik Clemmensen, er natten til i går afgået ved døden ganske pludseligt og uventet. C.H. Clemmensen hørte i en årrække til den københavnske presses reportere i første plan. Han var på Dagens Nyheder og opholdt sig i London nogle år som korrespondent. Senere blev han knyttet til BT, og derpå var han korrespondent i Berlin. Flere steder skrev de, at min morfar var en talentfuld journalist, og han ville blive savnet af sine kolleger og sin familie. Måske var den mytologisering med til, at min mor selv trådte i hans fodspor og blev journalist. Skulle jeg ikke grave videre nu, mor? Jo, tak. Det er lidt svært for mig. Ja, det er det. Med den store de tyrampe på vores læbe, lad os dø, brødre. Endnu rinder timeglasset sand. Og nu funkler det af hyben, og nu dufter det af hø. Over Danmark, over hele Danmark land. Det var hans Hartvig Seedorfs tekst. Vi skal være lidt glade, altså. Ja, ja, men det er vi da også. Vi hænger med ørerne. Kom. Ja. Hov.
jeg tidligere gør sådan her. Justitsminister Lene Espersen har efter råd fra Rigsadvokaten opgivet at forfølge sager mod 30 personer, mistænkt og eftersøgt af de danske myndigheder for drab begået under besættelsen. Den internationale efterlysning på den danskfødte SS'er Søren Kamp fastholdes dog. Meget ubehageligt. Den næste hovedspørger er fru Elisabeth Arnold med spørgsmål til justitsministeren. Ja, tak. Det drejer sig om ikrafttrædelsen af den europæiske arrestordre. Og vi har jo her i Danmark endnu et par uforløste opgør fra besættelsestiden. Men jeg vil gerne spørge, hvordan ministeren stiller sig til udlevering af Søren Kamp. Så er justitsministeren. Ja, det er fuldstændig korrekt, at Justitsministeriet i marts 99 forsøgte at få de tyske myndigheder til at overtage strafforfølgningen af Søren Kamp. Det var ikke muligt. Uanset dette er det imidlertid på grundlag af Rigsadvokatens indstilling fortsat Justitsministeriets opfattelse, at der er en begrundet mistanke mod Søren Kamp for medvirken til det pågældende drab, og Søren Kamp efterlyses derfor fortsat internationalt. Efter krigen blev Søren Kamp tysk statsborger. Og da Tyskland ikke udleverer deres egne statsborgere til retsforfølgelse i andre lande, har den danske stat aldrig haft mulighed for at få stillet ham for en domstol. Det er Mona Clemmensen. Hej, det er Søren. Goddag, Søren. Hej. Hej, goddag, min ven. Nå, Mona, prøv at høre her. Det er en lidt voldsom ting, jeg ringer om, faktisk. Hvad er din kedelige ting? Og så siger statsadvokaten, at de er parat til at tage sagen op, hvis justitsministeren 1. januar beder om det. Du gode Gud. Hvordan vil du have det, hvis hun siger, jamen det vil vi da egentlig gerne, og han så bliver taget til Danmark og sat for en domstol? Hvordan vil du have det med det? Ja, det vil jeg da synes er udmærket, men jeg vil ikke blande sig i det. Altså, jeg synes, det er virkelig godt. Søren Kamp meldte sig allerede som nazist, da han var 16 år gammel. Midt under krigen blev han leder af Schalburgskolen, der uddannede unge danske mænd til at kæmpe ved Østfronten. Det var på samme tidspunkt, han var med til mordet på min morfar. Han var kun 21 år gammel. Efter mordet kom han efter sit eget ønske til Østfronten. Søren Kamp fik som den eneste dansker jernridderkorset af første grad for sin tapperhed i kamp. Hvordan gik det der med at besøge ham? Hvad gjorde du? Jamen, jeg bankede bare på, og først hævdede han, at han ikke var den, han var, og det havde så forberedt mig på. Så jeg havde et brev med, altså, som jeg så ville lægge. Jeg vidste, jeg var på den rigtige adresse. Så lagde jeg, så ville jeg sige, jamen, kan de så ikke overbringe det brev til Søren Kamp? Det var Søren Kamp. Ja. Så, og der stod så, altså, at jeg var en journalist og gerne ville høre mere til sagen osv. Hvorfor er du optaget af den her historie? Fordi jeg synes, den er så bizarre. Den er så himmelråbende uretfærdig. Det er helt godnat, altså. Og det er på flere niveauer. Kamp myrdede din bedste far. Han gjorde det sammen med to andre. Efter krigen fik man jo så fat i en af de andre. Han bliver dødsdømt og henrettet for det her drab. Så nu har vi så et hvad skal man sige, et retsstatsaspekt, hvor en morder går fuldstændig fri, og myndighederne gør ikke ret meget for at fange ham. Mens en anden morder bliver stillet op af en trævæg og skudt. Altså, hvor er princippet om lighed for loven? Men altså, jeg vil jo vende om og sige, at jeg vil gerne tilgive det. Jeg vil gerne tilgive, at han gjorde det. Men hvorfor er det dit udgangspunkt? Fordi han er da fuldstændig røn. Fordi der er så mange uretfærdigheder i verden. Og det vigtigste for mig at se, det er, at der skabes nogle psykiske knuder af de ting, der, altså af de krigsforbrydelser, der sker. Der kommer nogle psykiske knuder i de mennesker, det går ud over, og i de mennesker, som i øvrigt begår dem. Ja. Altså, fordi de bliver psykisk lige så hårdt ramt for så vidt. Altså, det tror jeg de ikke i øjeblikket på. Jamen, det kan godt være, han forsøger at fortrænge det. Ja. Altså, der sker en fortrængning og sådan noget, ikke? Ja. Det kan jeg godt forstå, men... Ja, altså, jeg tror, der, hvor vores forskellige tolkning af situationen kommer ind, der er, det handler mest om, hvordan, hvad Søren Kamp føler, hvad Søren Kamp tænker om det, han har gjort.
Jeg spurgte ham engang, jeg tror ovenkøbet i et brev, om jeg skulle formidle kontakt til familien, så han kunne undskylde. Og det spørgsmål svarede han aldrig på. Det interesserer ham ikke, tror jeg. Søren Kam var nazist. Det var nazismen, der gav hans liv muligheder. Det var her, han fik karriere, ros og bekræftelse. Det var nazisternes moral, Søren Kam fulgte, da han deltog i mordet på min morfar. I et forsøg på at bremse den tiltagende modstand mod nazismen i Danmark. Nazisterne straffede, og samfundet straffede igen efter krigen. Personligt tror jeg, det er vigtigt for Mona og mig, at vi prøver at forstå Søren Kam. Ikke for at acceptere mordet, men for at udvise netop den forståelse, som jeg ville ønske, at nazisterne havde udvist over for dem, de selv undertrykte. Det, er det den eneste mønte, du har, den der? Nej, det er din mønte. Tænk, hvor lykkelig jeg ville være, hvis min far sad, men han ville jo sikkert være udholdelig, som en gammel mand at kunne opleve dine børn. Ja, det kunne jeg også godt tænke mig. Ja, altså, det ville, jeg ville være så lykkelig. Ja. Og i mange år havde jeg jo den der underlige drøm, om at jeg havde 2 eller maksimalt 3 spørgsmål, og jeg skulle gøre mig klart, hvad der var det vigtigste. Og så kunne jeg gå ind i den elevator, vi havde på Ekstrabladet Politikens Hus. Og så kunne jeg køre fra der fra stuen, hvor vi gik ind i gadeplan ved porten. Og så kunne jeg op til anden sal, hvor redaktionen lå. Og så var han i elevatoren, og så kunne jeg spørge ham, at han kunne svare. Og det var det, jeg kunne træffe ham. Og så var jeg helt desperat. Det var jo det, der var i det. At jeg ikke fandt ud af, hvad jeg skulle spørge ham om. For det skulle jo være vigtigt på verdensplan, det jeg spurgte om. Og det kunne jeg ikke. Mona, hvorfor hedder jeg Søren, når Søren Kamp eksisterede? Jeg vidste ikke, han eksisterede. Jeg har altid opfattet min fars morder, altså som indtalt, som Flemming Helvig Larsen. Som blev henrettet? Som blev henrettet. Og det kan jeg godt gå hen og have det dårligt med. En gang det skete, der synes jeg, at det var forfærdeligt, at der skulle stå nogle mennesker og gøre det. Og jeg synes, at jeg skulle. Jeg var så 15. At du skulle skyde ham? Ja. Og det synes jeg var i orden, og det, så var det. Det. Men hvis nogen skulle gøre det, så skulle det jo ikke være sådan nogle stakkels mennesker, der ikke havde noget med det at gøre. Tænkte jeg dengang. Og så var han væk, og de andre var forsvundet, og så var den potte ude. Og hvad det i øvrigt hed, det anede jeg ikke, fordi de holdt jo aviser borte fremme. Ja. Altså, den der med krisehjælp, du siger, så skal man have det. Det er jo det, der aldrig er sket, ikke? Mm. Hvad er det, Mona? Det ved jeg sådan ikke. Jeg tænkte på, om vi snart skulle have noget at spise. Er han bare gået nu? Ja. Nu skal vi lige hen ud til hjælp. Det kan jeg slet ikke finde ud af, fordi nu skal det hele bæres ud, og det kan jeg ikke. Og jeg vil lægge en dug på. Nu udtager jeg pænt af Svend, når jeg er død, ikke? Nu må du holde op. Nu skal vi spise, ikke? Skal vi have salt? Agurk. Der mangler jo også agurk. La-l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 a. Katinka, Katinka, luk vinduet i, for nu er det Søren, der kommer. Babalam. Hvorfor skulle du lukke vinduet i, fordi Søren kom? Ja, hvorfor jeg kommer hjem fra søen, hvad tror du så? Nå, okay. Men så har han, jo skrevet til mig, Søren Kamp. Men forfald, har han det? Ja. Har han det? Ja, fordi jeg skrev et brev til ham. Hvad stod der i det? Jamen, jeg skrev, at jeg gerne ville møde ham. Ikke? Ja. Og så skrev han, at... Han var syg. Ja. Han skrev, at han var syg. Og han ikke havde lyst... Altså, han ikke mente, at hans helbred kunne klare... Ja. Han ville bare gerne
leve sin sidste år i fred. Ja. Det er det samme. Og det, man kan sige, det er omkring den tilgivelse der, ikke, Mona? Ja. Det pludselig så kommer tilgivelsen jo så på en prøve. Altså ligesom det er ubehageligt for dig at snakke om det, så må man gå ud fra, at det er også ubehageligt for ham at snakke om det. Ikke? Men han siger så, at han, det vil han ikke. Altså, og så, jeg ved, jeg kan sgu ikke finde ud af, hvordan fanden jeg kan forholde mig til det. Rigtigt, i virkeligheden. Det ender sgu nok med, at vi bare tager ned og siger goddag til ham alligevel. Kære Søren Fagli, tak for deres meget venlige brev. Det gør mig ondt, men jeg beder dem forstå og acceptere, at jeg kun vil have lidt fred og ro på mine gamle dage. Med venlig hilsen, Søren Kamp. Ende 1995 in Österreich auf dem Ulrichsberg. Damals enthüllten die Tagesthemen durch dieses Amateurvideo einen Skandal. Redner bei den Altnazis war Jörg Haider, der Rechtsaußenpolitiker aus Österreich. Wir geben Geld für Arbeitsscheiß gesehen, aber wir haben kein Geld für anständige Menschen. Det største chok fik min mor for nogle år siden, da Søren Kamp pludselig dukkede op i TV-avisen. Her deltager han i en sammenkomst i Østrig for krigsveteraner, der kæmpede ved Østfronten. Jörg Haider er også til stede, og Søren Kamp er iført sit jernridderkors. Ja, goddag, du taler med Søren Fagli. Jeg er interesseret i at vide, om jeg kan komme til Kempten i Sydtyskland den 3. januar. Hvis man tager nattog fra København 18.54, så kan man være i Kempten kl. 11.58. Okay. Goddag. Hej. Og glædelig jul. Hej. Jeg har lyst til at sidde og se glædelig jul. Glædelig jul. Skål. Jeg har været flere år. Ja. Mona, ved du godt, at jeg skal ud og rejse? Jeg skal til Tyskland den 3. januar. Og hvor længe skal du være der? Til den 6. om morgenen senest. Og hvor skal du være henne? Jeg skal ned til Sydtyskland og se, om til jeg hvad? Til Sydtyskland og se, om jeg kan komme til at møde ham der. Åh, nej, så. Jamen, kan du godt forstå, at vi gør det? Jo, det kan jeg godt forstå. Men altså, tror du ikke, der kan ske noget ved at gøre det, vel? Jeg ved hvad, altså, nu kommer jeg altså lidt forvildet, fordi jeg har faktisk ikke åndsevner til at finde ud af, hvad det er, det drejer sig om. Jeg ved ikke, hvad det er det. Nej, det ser meget rigtigt ud, Mona. Mangler der noget? Nej, det ser sgu ikke sådan ud. Mona vil gerne have en kop kaffe, det ved jeg af erfaring. Jeg giver ikke 5 kopper duepis for, at han siger, at han har fortrudt, når han samtidig kan stille sig op for ikke ret mange år siden med alle nulevende nazister til et stort nazistmøde i Wien. Jamen, det var jo ret beset. Var det var et årsmøde. Det var et møde for veteraner ved Østfronten, ikke? Jo, men man kan jo ikke, uanset hvad, så er det jo klart, at det, i hans bevidsthed, det er jo hans liv. Ja, det har jeg også tænkt. Det er jo hans liv. Men det var ikke kun et veteranmøde. Det var samtidig et af de allerførste møder, hvor offentligheden så Jörg Haider. Ja. Jeg ved ikke, om det er et af de første møder, hvor de så Jörg Haider, men han var til stede. Jo, uden for Østrigs grænser, jo. Jeg har faktisk svært ved at tilgive ham fuldstændig. Fordi jeg aldrig nogensinde har set en udtalelse, hvor jeg virkelig troede på, at han fortrød noget. Mm. Nej, hvis det var tydeligt, det at han følte, at det, det var en fatal fejltagelse af hans liv, så ville jeg meget gerne gøre det, du prøver at gøre. Men jeg synes, det er i den grad harmende. Han har ikke bestilt andet end at flygte fra det, han gjorde. Vende ryggen til, lade sine kammerater, der var med til det, i stikken.
Altså, du ved at lyve i hver eneste udtalelse og slippe så nemt. Han er en fej person, som ikke står ved sine egne handlinger. Og det kan, har jeg det virkelig svært med. Hvornår tager I den tredje om eftermiddagen? Nå. Den weekend. Men altså, jeg tror ikke nødvendigvis, der kommer noget ud af det, men jeg føler bare, at jeg skal ligesom have prøvet at tage den rejse. Fordi... Når du føler, at det skal du gøre... Det kan godt være, at vi ringer på døren, det kan være, han slikker hjemme. Ja. Det kan være alt muligt, men ja. Jeg tror bare, det er godt at tage rejse. Jamen, du har fået skriftligt svar, ikke? Jeg har fået et skriftligt svar, men ikke vil se. Så man kan sige, for åbningerne om at komme til at se, om jeg er rimelig små. Jeg tror, man skal hoppe derover længere. Fanny, vil du med her? Laurens? Kom, Laurens. Jeg skal da med tog. Det er til Tyskland. Vi skal ned og se tog, Laurens. Hej. Hej. Ja. Jeg håber simpelthen så meget, jeg kommer til at bryde. Hvad vil du sige til ham? Jeg ved det ikke. Jeg har tænkt på at sige, at jeg har brug for hans hjælp. Jeg har brug for hans anerkendelse. Er hvad? At han har gjort noget forkert, eller? Hans accept af, at jeg eksisterer. At du eksisterer? Ja. Altså det, der er så mærkeligt ved det, og det er jo i virkeligheden jo også det samme, Mona føler et eller andet sted, at hvis han stillede sig op og sagde, ja, jeg var med til det, ja, undskyld, så var det for så vidt nok. Altså, fordi det handler bare om, at... Fordi ved ikke at gøre det, så det samme som ikke at anerkende, at vi eksisterer på en mærkelig måde. Derfor var det også meget, meget massivt for mig at få brevet, ikke? Det var meget massivt for mig at få det brev. Der må være nogle mennesker, der har tilgivet ham her i verden. Fordi ellers ville han ikke have børnebørn. Så der er jo nogle mennesker, der har tilgivet ham. Måske har de ikke kendt hans fortid. Jo, selvfølgelig har de det. Det er da ikke sikkert. Han har mødt Hitler. Søren Kammer har mødt Hitler. Det er alligevel vildt, ikke? Det er sgu vildt, altså. Du ved, hvordan Mona har det nu? Hun ved jo godt, vi sidder her. Har du snakket med hende siden juleaften? Ja, ja, men jeg har ikke tænkt mig at ringe til hende nu. Det vil jeg altså ikke ringe til hende nu. Nej. Jeg håber lidt, hun har glemt det. Det har hun sgu nok ikke. Nej, det har hun sgu nok ikke.
Altså tænk, hvis jeg kommer ind til ham, altså tænk, hvis jeg siger, okay, jamen, så kom ind for os, og lad os snakke sammen. Og så kommer jeg ind, og så jeg slet ikke ved, hvad jeg skal sige til ham. Er det ikke simpelthen her? Jo, det er sgu så. Jeg kører ned ad vejen nu, ikke? Ja. Jeg slukker lige for den her. Jeg har en fornemmelse af, at han bor på den side. Hvis det er nummer 9, så er det også på den side. 5, 7, 9, det er sgu da der, mand. Det ligner da ikke det. Jeg kører bare videre, ikke? Det er ikke her. Det er i hvert fald ikke nummer 9. Nej. Så det gør det jo egentlig ret svært, ikke? At vi ikke ved det. Hvad hedder de? Så er det her, tror jeg. Hvad? Jeg tror, det er her. Er det rigtigt? Ja, det tror jeg. Ja, det tror jeg også, det er. Tror du også, det er det? Ja. Okay. Ja. Så gør vi det. Kigger ind ud gang. Jeg kigger ind ud gang. Ja. Vi gør ikke nogen noget. Goddag, det er Søren Fagli, der kommer forbi. Det er Søren Fagli. Det er Søren Fagli. Jeg har skrevet et brev til dem. Ja, arbejde med de lille af jer og bitter sammen. Og vil de ikke godt, herr Kamp, vil de ikke godt? Herr Kamp, vil de ikke godt tale med os? Vi lover, vi står bare herude. Jeg kan jo ikke engang komme ud døren. Altså, hvis han bare vil sige goddag til os, altså. Ja. Jamen, jeg kan godt sige nu, at jeg havde måske forventet, at man så ham i døren. Altså, forstår du, hvad jeg mener? Det der, det var igennem et vindue, det var jo kommet lige bag på en, ikke? Ja, du faktisk ikke har set ham. Faktisk ikke set ham, hvad? Det, jeg sagde, det var, at jeg vil gerne se hans øjne. Det må jeg ligesom ikke set. Han står simpelthen derinde. Jeg kan se ham. Jeg har gesagt i tanden, nicht mit jemand sprechen, ich bin krank, auf Wiederhören. Jeg vil ikke gøre dem noget ondt, herr Kamm. Jeg vil ikke... Jeg vil ikke presse dem, herr Kamp. Ja, det kan man jo så sige, det er jo det, jeg gør, men altså. Jeg har lyst til, at man kørte hen og stillede en gave foran hans dør. Altså fordi, så var det måske lidt sværere ligesom. Altså forstår du, hvad jeg mener? Hvad vil du gerne give ham så? En flaske vin, eller? Ja, et eller andet. En kur med et eller andet halløj. Men han har jo altså valgt ikke at komme ud af det, ikke? Altså han har jo valgt ikke at komme videre. Det er jo det, jeg synes, der er helt vildt, ikke? Og så ligesom sige, så lever jeg bare med det. Jeg simpelthen ikke forstår. Kære herr Kamp, vi ønsker blot at møde dem kort, ikke at tale om krig og skyld. Spørgsmålet er, om jeg skal ringe på, om jeg ikke bare skal putte den ind i brevsprækken. Skal jeg ikke bare lægge den ind i brevsprækken i virkeligheden? Jo. Jo. Ikke? Okay. Så kan jeg nu. Så kan jeg nu. Ja, sådan. Det er det.
Nu tager vi det ud i dag. Igen. Efter vi kider med chokolade i går. Ikke? Og så ringer vi på hans dør. Og hvis han så fortsat ikke vil svare os, så er det det. Altså, så er der ligesom ikke mere. Og jeg synes, det er, jeg synes, at vi er enormt... det er også, prøv lige at høre, jeg er også ved at komme til noget, hvor jeg ikke gider. Altså, hvor jeg ikke gider, fordi jeg synes, at... Så synes jeg sgu også, at han er en klovn. Altså, hvis vi kommer ned for at strække hånden frem, og altså, I ligesom taget til Tyskland for at snakke med ham, ikke? Og han så ligesom ikke... og han så ikke vil, så er han jo også... Altså, men hvis manden ikke vil tilgive... Altså, det er jo det samme som at sige, at manden ikke vil tilgives. Ikke? Et eller andet sted er det lidt, ikke? Goddag. Det er middagstid nu, ikke? Det er middagstid? Ja. Ja. Jeg vil bare sige dig, at, at jeg ikke kan tale. Jeg har haft et forfærdeligt hjertehistorie ja. På 14 dage siden. På 14 dage siden? Tak for chokoladen, min ven. Ikke? Og... så vil jeg bare sige dig, at, at du modtager min undskyldning, ikke? For det, at jeg var med til. Kan du gøre det? Ja, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Det er jo ikke... Det er jo ikke... Og din familie og dig må tilgive mig for det, ikke? Ja. Ja, jeg vil jo gerne opløse det, ikke? Fordi at nu er du taget væk fra det, og jeg tror jo på, at jeg tror på tilgivelse. Ja, ja. Og jeg tror på, at mennesker godt kan, godt vil kunne tilgive. Jeg tror også, at jeg tror også, der eksisterer en tilgivelse for dig. Ja. Nu ved jeg godt, at jeg står jo et andet sted, og der er måske nogen, der var involveret i noget på en anden måde dengang, som har en anden holdning. Men altså, jeg så bare gerne, at der var en rigtig fred. Ja. Altså, at man sluttede fred. Jeg forstår, hvad du mener, ja. Ja. Det er jeg godt klar over, du. Savner de Danmark? Ja, selvfølgelig savner jeg Danmark, for jeg er jo ikke... Jeg er jo... I sjælen er jo... Jeg er jo... I hovedet er jeg tysker, og i sjælen er jeg dansker. Min sjæl bor i Danmark. Ja. Kan du forstå det? Ja, det kan jeg levende forestille mig. Selvfølgelig. Ja. Forstår du, Søren, det? Hvorfor hedder du Søren? Har du taget dit navn? Ja, men det er fordi Niels Clemmensen, som var Carl Henrik Stemmensen, var komponist og skrev Nyhavnsviserne. Det er ikke, om du kender Nu går vågen gennem Nyhavn, og sådan nogle gamle viser. Ja. Og der var en, der hed Søren Bramfri. Ja. Og så er det et familienavn i vores familie. Jeg har en lille smule til jer. Det er en meget fin spansk vin, Rioja. Ja. Det er noget af det bedste, som laves i Spanien, og det får du af mig. Ja, men mange tak. Du forstår mig. Ja. I øjeblikket er jeg så dårligt forstået. Ja. Når man ikke er rask, så er man også i hovedet og alt. Ikke, ikke du? Men, okay. Altså, farvel. Jo. Mange tak. Ja, og god middag. Tak igen.
Jeg har det i virkeligheden svært med tanken om, at jeg har stået og trykket ham i hånden. Fordi, at, fordi det er noget, der er så svært for Mona. Ikke? På den anden side kan det også godt være, at det her lige præcis er det, der skal til for, at Mona kan se, at det er et menneske. Fordi at, fordi at jeg repræsenterer noget som menneskeligt for Mona. Ikke? Fint at se en nøgenmønster. Har du det, Koska? Nej. Hvorfor ikke det? Det ved jeg ikke. Der er ingen, der ved det. Nå. Okay. Jeg glemmer at spise i mange dage. Nej, det gør du ikke, Mona. Jo. Det må du ikke. Jeg gider ikke. Jamen, Mona, kunne du høre her? Jamen, jeg er ligesom helt ligeglad. Jamen, men det er jeg ikke, for jeg vil gerne beholde dig. Og gamle mennesker, der holder op med at spise. Ja, hvorfor? Spørg dig om, hvorfor? Ja. Ja, det er for, at jeg skal gøre nogle tjenester og sådan. Nej, det er det sgu ikke, jeg ikke, Søren. Jeg synes ligesom, at alting bliver ligegyldt. Der er kun én ting, der gælder, det er kærligheden. Ja. Og det lyder fuldstændig sindssygt at sige det. Og derfor er der ingen, der tør sige, at det er sådan, det er. Nå, men Mona, vi har jo været i Tyskland. Ja. Jeg tænkte, at nu må de komme hjem og aflægge en nøje rapport. Og fortælle det hele fra begyndelsen, fra I satte jer ind i toget. Og hvad I så tænkte, og hvad I så gjorde. Og så fortælle det hele fra den ene ende til den anden. Det har jeg foretændet mig. Okay. Og hvis du ikke gør det, så bliver jeg vold. Hvordan fanden skal man egentlig starte? Det var ligesom, vi skulle ud i et eller andet land, eller altså i noget, hvor man ikke vidste, hvad der skete. Altså, det var meget spændende, var det noget, men også lidt uhyggeligt. Var det noget i jer, der var sådan? Ja. Ja. Men også lidt uhyggeligt, ikke? Mm. Sådan synes jeg altid, det her kom til Tyskland. Ja, det kan det godt være. Så tog vi derud igen og gik hen og ringede på døren, og så åbnede han døren. Og så var med ham selv? Ja. Er der en hustru? Ja, der var en eller anden. Der var sikkert en kone eller sådan noget. Og så var han meget venlig. Altså, han var faktisk meget venlig. Og der sker jo det mærkelige, at så er det jo pludselig et menneske. Det altså, skete også for han dig. Han overgår fra at være et spøgelse til at være et menneske. Ja. Ikke? Og det er sådan set, uanset om han har begået en forbrydelse, eller om han ikke har begået en forbrydelse, så er det et menneske. Og så sagde han ville gerne sige undskyld til mig, til min familie. For det, han havde været med til. Sagde han det? Han vil gerne undskylde for den skade, han har forvoldt. For det, han har været med til. Det vil han gerne undskylde mig og min familie. Og så reflekterede han over, at jeg hed Søren. Åh, Gud, ja. Spurgte han, hvorfor? Ja. Svarede du? Ja, jeg forsvarede, at Carl Henriks bror, Niels Clemmensen, havde lavet noget, der hedder Nyhavnsviserne,
Ja. Nu går vågen gennem Nyhavn, sang jeg så, og fortalte, der var en, der hed Søren Bramfri, og det var et familienavn. Synes han, det var synd for Carl Henrik? Kan du tyde det her? Det nej, sagde? Det kan jeg ikke tyde. Du var lidt glad, da I gik. Ja, meget, fordi missionen lykkedes. Jeg fik mødt ham. Accomplished, ja. Jeg fik mødt ham, ikke? Altså, og jeg har opnået, at... Få en undskyldning. Jeg har opnået anerkendelse af, at jeg eksisterer. Fordi at det, som jeg føler, at vi som familie... Vi har bare været ikke eksisterende. Ja, det er jo derfor, man vil have en undskyldning. Det er jo for at vide, at forstår du, det er jo for at vide, at han ved, at der er nogle mennesker efter det der. Er der nogle mennesker? Søren, fordi det er jo det, der ligger. Og derfor vil jeg møde ham. Søren. Det, du siger, det har ikke faldet mig ind på den måde. Du må gerne sige det om lidt igen. For jeg har det altså sådan med min hjerne med det her, at pludselig så kan jeg slet ikke huske, hvad der er blevet sagt. Sådan. Sig det lige igen. Du er blevet anerkendt, at du eksisterer. Ja. Hvor langt er den her kommet nu? Jamen, jeg er nået derhen til. Jeg er så flår over, jeg ikke gør noget. Ja, nu synes jeg også, du er gået i stå, Mona. Jamen, det er jeg også. Ja. Mona, tror du, at du vil gide at se det der, hvor Søren Kamp siger undskyld? Hvornår? Det der, ikke? Nu? På et eller andet tidspunkt. Jamen, der er ikke i dag, vel? Det kunne vi da godt. Det er måske meget godt tidspunkt. Det kan jeg ikke lide. Jeg er på den anden side. Jo, det er måske en meget god dag. Det er bare en mand, der står i en dør. Det er måske en meget god dag. Hvad så? Er den på? Ja. Åh, Gud. Ja. Kan du ikke lige skænke lidt kaffe? Nej, det kan du ikke, for øver. Den skal først et eller andet. Ja, den skal lige strække. Jeg tænder lige, ikke? Tak for chokoladen, min ven. Ikke? Så vil jeg bare sige dig, at du modtager min undskyldning, ikke? På det, at jeg var med til. Har du gjort det? Ja, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Jamen, det er jo ikke... Det er jo ikke... Og din familie, og jeg må tilgive dig det, ikke? Ja. Var det mærkeligt at se det? Ja. Han var jo bare en gammel nissemand, ikke? Ja. Ja. Men tror du, du kan tilgive ham der? Og ved du hvad, han kommer mig ligesom ikke rigtig ved mere. Og på en eller anden måde er jeg blevet lidt berørt af, at du har været dernede. Og tænk, det jeg er blevet berørt af, det er sådan, at du ikke kan komme i kontakt med et menneske, som altså, jeg tænker, det kan man slet ikke have med det at gøre. Og alt det der vrede, jeg har ikke mere vrede i mig. Nej. Det har jeg ikke. Jeg har ingen vrede i mig. Men jeg kan ikke tilgive ham, men jeg er ikke vred. Kære Søren, afstanden mellem os i historisk tid og i alder er så stor, at jeg trods det sjældent åbne bånd af følelser os imellem, ikke kan forklare dig, med hvilken gru jeg så dig gå i gang med dette projekt.
Men snart forstod jeg. Forstod, at du selv ville befries. Jeg indså, at du af mig først ufattelige grunde ville få den ustraffede mand dernede i kæmpen til at se min far, Carl Henriks familie, og erkende dens eksistens i skyggen af hans udåd. Måske føler du dig i dag fri af skyggerne fra din barndom. Men det kryber i mig af uheldsvang af panik, når jeg ser min søn ydmyge sig i affabel høflighed foran hans dør, og kvalmen trykker sig mod min strube ved at se ham lys levende og velkonserveret stå der med disse besynderligt klare øjne, som er næsten uden naturlige blink og derfor svære at aflæse. Undskyld, siger han, som havde han trådt en dame over tæerne i bussen. Men hans gerninger kalder ikke på et undskyld. I et andet og ærligt hjerte kunne en bøn om tilgivelse fødes, og den kan forresten kun Gud give ham. Søren, nu har du truffet ham og faktisk modtaget hans malplacerede undskyld. Du giver ikke min uforsonlighed videre til mine børnebørn. Det er jeg taknemmelig for. Og så er ringen sluttet. I stor kærlighed og taknemmelighed, din mor, Mona.